Kan du ikke tjekke setups efter denne? Jesus. Rundt mit setup, jeg altid vinde. Skal du tage noget setups, eller hvad? Fuck, man. Den fortsætter bare, den skærm der. Køleskab. Ved ikke lige, hvorfor jeg er på bordet. Altså, jeg kan forstå, at man har computer på bordet. Eller det kan jeg så ikke engang. Så hvorfor man har køleskab på bordet, forstår jeg slet ikke noget af. Men det ser ud til, at der er fint med plads her, så det er ikke fordi, at... Altså, det her bord her, det ser lige så stort ud som alle de andre, der sidder og har mega meget pladsbesvær. Men alligevel så ser det ud til, at det fungerer her. Jesus. Altså, jeg kan forstå, at katten græder. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er en tallerken på væggen. Kabler. Bunch of fucking wires. En mikrofon, der er helt derovre. En laptop. En lampe med nis på. VR. Jeg håber, du spiller meget VR med det. Men det kan du ikke engang uden at ramme fucking væggene. Jesus. Der er bare ikke styr på en skid der, mand. Altså, jeg siger bare, ikke? Det kan godt give nogle point. Altså, for det første, hvis du hiver en chick med hjem, og hun ser det gamer setup. Allerede der er der måske lidt minus på point. Hvis det så ser sådan derude samtidig, så har hun lyst til at spise en kaktus der står på venstre side der. Så er også en Switch og PlayStation controller. Er det en PlayStation 3 controller, det der? Er det en PlayStation 3, det der? Bro, man. Der er ikke blevet ryddet op her, siden jeg blev født. Bro. Det ser også ret fint ud, det der. Flot bordplade, der er rigtig træ. Skærmen er måske lidt halsligt kabinet, det der. Jeg tror, det er min storebrors skærm. Jeg tror, han byggede computer i 2012, havde samme kabinet. Større musemåret også. Det ser ikke ud til, de er særlig høje, de der musemåret. De er bare meget lange, og det er sådan lidt pukke. Hvad sker der her? Og der er sådan en køler, gaming, bærbar setup. PlayStation også. Det er sgu meget chillere. Jeg forstår ikke lige, hvorfor de har Minecraft-figurer. Den der ledning der, går den smadrer den ikke, de der figurer der, eller hvad sker der der? Der skal en trådløs mus til, hvis de skal stå der. Det er et lydkort, det der noget. Det er faktisk meget nice. Det er faktisk forholdsvis clean. Der ligger lige nogle kabler, men det er faktisk forholdsvis clean. Jeg ved ikke, hvorfor der står et webcam om på en omgang. Bøger om bagved. Jeg ved, de fleste webcams, de har sådan en lille... Hvor fævs, at det er så stramt, at man ikke engang kan tage det ud. Man har sådan en lille ting, der ligesom køber fast i skærmen. Så man behøver faktisk ikke at have en holder til kameraet. Fordi den, eller sådan til webcam, fordi den har sådan en holder under selve webcamet, som man kan sådan sætte fast. Det er jo sænkebord. Nice. Det ser også ud til skærmen på en sådan fod, der bare hænger helt op i. Det er også meget nice. Mikrofon ved jeg så ikke lige med, for den sidder sådan lidt sjovt. Generelt så Blue Yeti, dem skal man holde sig fra. De fylder alt for meget, alt for store trælser at gøre med. Ligner en drone, den mic der. True. Okay, bro. Plads er ikke noget, der besiddes her. Så forklar mig lige, hvorfor fanden der skal stå en computer om på bordet. Der er så god plads hernede, og så skal der stå en computer her. Det giver ingen mening. Og det her, det ligner altså også en håndværker, der har fået en timeløn, der var på tilsvarende en polakkers. Det er altså ikke... Der var nok lige at tage computeren ned under bordet engang. Der er ikke benplads. Altså håndplads. Jeg bruger da mere hænderne og armene, når jeg spiller, end jeg bruger benene. Det kan sagtens stå lige her. Og det er mikrofonen, det der. En mega lille boksebold. Den er faktisk også... Den her stol har jeg også haft, og man ved bare, at man har svedt meget, når de der de bare bliver omega væk. Keylight. Nice. Skærm. Monitors. Jeg ved ikke lige, hvorfor der er så mange fødder her. Så ikke, hvorfor den har en fod. De skal lige mountes fast på bordet. Man kan lige trække bordet ud, så lige mount den fast en gang. Så har man bare sådan en helt clean bord. Det er mit. Puk. Så er også en større musmåt. Eller så i hvert fald bruge tastaturet helt derhen, i stedet for lige ved siden af musen. Så du har lige et par kvadratmeter til lige at gøre med. Sådan et billede af midtet, der er Ether ikke med i det. Hvor lang tid har vi ikke lige siddet og kigget på setups? Klassisk lodspiller. Joinks. Uh-huh. Så kommer bare lige ud op, når vi finder skruer under bottleplads. Det er derfor, jeg aldrig rydder op. En musmåt under en musmåt simpelthen. Aner ikke lige, hvorfor det er musmåt, der er der. Ud af den lige giver et bump. Har du tre skærme? Ja. Trådløs mus, det er den G-Pro, der er det, ikke? Den er nice. Fint med plads her. Måske rykke skærmen lidt mere ind. I don't know. Guys, det er et setup, vi har her. Der er ikke nogen grund til at smide jeres fucking Apple Watch, fordi I skal flex på os. Stop. Fucking weird champ, man. Hvorfor smider jeg Apple Watch? Vi er fucking ligeglade med jeres Apple Watch. Altså, jeg lægger heller ikke mit fucking kontoudtag, min fucking regninger fra min Telenor-abonnement. Tallerkener, der er brugt, eller det er der sådan nogen, der gør. Men der er ikke nogen altså, omega flex. Der er fandme en, der er fanget her, man. Væk med fucking computeren fra skrivebordet. Jeg ved ikke, hvorfor det ligner sådan en honeycomb, den der. Nice. Men der ser ud til at være god plads. Jeg har måske en højere musemåt. Det kunne godt gå brug af, imens man aldrig kommer derop, hvis de kun er fra siden og sådan noget der. Men jeg er godt nok med at lige sidde og bruge den helt herop nogle gange og så helt hernede. Igen, AirPods. Jeg ved ikke lige, hvorfor de skal være der, men jo, på alt mand har ikke noget headset. Han bruger fucking AirPods til at sidde og spille Fortnite med. Hvis man har sådan en tastatur der, guys, så spiller man officielt Fortnite. Der er ikke noget for. Så der er noget med noget. Der er en der. Men igen, Fortnite-tastatur. Jeg ved ikke lige, hvorfor. Okay, det her er mega sved. Der bliver svedt så meget, mand. Og jeg er næsten sikker på, at det der, den der køler der, ikke? Den sidder bare og siger... Fordi den bare aldrig nogensinde har været renset. Det er 100, mand. Fuck, den der køler der, ikke? Det er sådan en, der sidder inde i en fucking version 1 PlayStation 4. Det er 100. Men han er 100 level 10 facet, det der. Og der er selvfølgelig sådan nogle monitor-sider der, så man ikke bliver skærmglukket, når man er til lagen. Der er fandme fuld sved på der. Og så der har man også lige drejet skærm, så der er faktisk plads til musemål og sådan noget der. Det er perfekt. Det er ikke et spisebord. Nej, det er jeg sgu ikke. Så er der Razer der.
Ved hvad, jeg er 100 på, når vi sidder og spiller med Razer, det er ikke den der mikrofon, der han bruger. Det er kraftigt med den der op. Det er 100. Umuligt, han kan sidde så tæt på sin mikrofon. Og så lyder det som den der. Du skal lige tjekke din Discord settings. Det er 100 den der, det der webcam der er slået til. Det mener jeg. Den der mikrofon bliver overhovedet ikke på. Du skal bare smide den under bordet engang. Det vil lyde ens. Der bliver fyret noget money. Så får købt merch by the way. Det popper en masse op, men det er fandme glad for. Man håber I får nogle vilde julegaver. Skud til alle møder. Der bliver lavet nogle skrab julekalender. Har han snydt? Det har han ikke. Vi tjep. Gamer måtte. Der bliver i hvert fald også svedt en del der, det er 100. Så man ind og sender det her setup her. Så jeg skulle tro på, at der er en dansker, der fucking har en rummand og sådan en raket heroppe. Fordi det er jo kun noget amerikaner, de går op i. Ej, men fuck har en printer. Ærligt, mand. Prøv lige at fylde 15. Fuck har en fucking jordens største laserprinter lige ved siden af, mand. Jeg ved ikke, hvorfor den er GoX, eller den gemmer sig helt om bagved. Men det ser faktisk omega clean ud der. Det kan jeg faktisk godt lide. Det kan godt være, den der plant der gør det. Men to musen der. Hvad fanden? Altså, jeg tror, der er en, der har styr på økonomien her. I og med, at man bruger 3.500 kroner på en mikrofon, men højst sandsynligt ikke engang styrer, men man bare sidder og spiller folk på Discord med. Guys, jeg kan godt sige, at den her mikrofon, der er ikke nogen grund til at bruge den. Der er ikke nogen grund til at have den, medmindre man sidder og streamer, mindre det er sådan, okay, jeg mangler lige at bruge penge på en opgradering til mit setup her. Og jeg bruger faktisk rigtig mange tid på at streame og snakke med andre, så kan man godt tage sådan der, men der er næsten ikke nogen grund til det. Fordi Discord sidder og moser så meget med din kvalitet, at du slet ikke får brug for sådan en der. Altså, så det er næsten rimelig nødvendigt, det vil jeg sige, det er der ikke behov for. Og klar, mange drenge, du har fået til at rydde op på skriver lige nu. True. Hvad jeg skal opgradere? Jeg vil nok sige, køb en skærm, for du har et mega langt bord. Jeg ved ikke lige, hvorfor alting det står sådan, du har sådan en halv meter bag bord, der ikke bliver brugt med. Skærmarm, det er altså 100. Okay, der... Jo... Det er fandme noget med noget på det her, mand. 5 monitors, LED panels, soundproofing pads on the walls. Okay. Hvad hedder det? Jeg ved ikke lige... Er det sådan en gæstesetup, det her? Der er bare sådan to monitors. Men der er noget med noget på det setup her. Det er fedt. Det kan godt lide. Når jeg bliver stor, skal jeg også have sådan en værs. Så der er under. Jo, der er højtaler i bordet. Der kan måske godt være lidt større højtaler. De ser måske lidt vattet ud, men jeg ved ikke, om det er, der er flere, der supplerer dem. Men jo, RGB-ølbong. I see you. Er det der en blæser? Eller er det der en højtaler? Og er det der en tallerken med et stykke dags på? Computer med ind i bordet? Ja, det så vi godt. Hvis der er nogen, der undrer jer over, hvorfor der er nogen, der har en snestorm i baggrunden, når nogen de snakker, så er det højst sandsynligt, fordi der sidder en fyr, der har sådan en her. Og jeg ved ikke lige, hvorfor han gerne vil blastes både i kuglerne, på nippelsene og så i hovedet. Han må i hvert fald fryse lidt, ham her. Eller er det fucking varmt? Det ved jeg ikke lige helt. Men det skal jeg ikke bede om. Jeg skal en større musemod til dig. Jeg ved ikke, om der bliver gamet her, men det ser i hvert fald ikke sådan ud. Større musemod til. Bliver flexet AirPods. Ja, større musemod. Og så måske få rykket det lidt længere her og derhen af. Okay, der er fuld sved setup her. Jeg ved ikke lige, er det brugte kondomer, det der, eller er det salat? Kan jeg simpelthen ikke se. Der er en fan på bordet, jeg ved ikke lige, hvorfor der er fucking koldt. Skærm lige op i klukken. Mest firkantet tur, jeg nogensinde set. Ligner sådan en hård korsa musemod. Måske større musemod, der er det jo 100. Jeg skal lige så var sendt, hvor de ikke er på hovedet. Der er en computer, der er næsten ved at falde ud over bordet. Den der, den ser ud til at være hængt op på væggen. Det er meget fedt, eller i hvert fald hængt op. Meget clean, trådløs oplader. Altså, det er lige nærmest et sted, der bliver gamet i FPS-spil, det her i hvert fald. Det ser ikke sådan ud. Men det er ret clean, det er nice. Trip-top tasko. Der bliver i hvert fald lige, der bliver lagt. Sig mig, er det sådan nogle skærme, der ikke sådan kan køre op og ned, fordi de ikke har nogen fod, der kan det, eller hvad? Det er lidt sådan ud. I hvert fald rimelig meget snavs og så videre. Kan du ikke bare smide det der i skraldespanden engang? Og stikdås oven på bordet. Ej, jøsses. Det skal under bordet. Jøsses. Der er i hvert fald en gammel tv-skærm der. Jeg synes, 10 kilo er det eneste rigtig keyboard. Alt andet, det er papega. Og jeg ved ikke lige, hvorfor der er en... Er det en Samsung-skærm, det der? Jeg håber godt, at den er 144 Hz. Men der er en BenQ her, der er 144 Hz ved siden af. Så ved jeg ikke, om det er, fordi det bare lige skulle en tredje skærm ind, fordi for sjov. Men små tastatur koster 50% af de Apex Pro. Ej, det gør det ikke. Hvad koster sådan et Doggy One der? Du taler 950 kroner på et tastatur, der har en brøkdel af knapperne. Det giver ingen fucking mening. Altså, hvad har stil til et tastatur? Game keyboard. Så ikke engang plet, de har dem alle sammen. Det er godt tastatur. Nej, for de er ikke behagelige at skrive på. Der mangler jo fucking mange knapper. De har fuldstændig most dem ind til ingenting. Har de ikke også de der 7'er der? Apex 7? Eller Apex 5 hedder det? Der er Blue Mechanical Switches på den der. Bare Corsa keyboard. Det skal bare have 10 keyless. 100% af stinky, præcis. Man skal bare have 10 keyless, det holder 100. Hvad med mic'er, men du synes ikke, man skal skaffe en Shure mic og GoX eller? Har du mulighed for at hjælpe med nogle mic settings en dag? Du skal i hvert fald ikke have en Shure. GoX eller måske, men der er ikke nogen grund til at have en fucking Shure. Du kan lige skal bare købe en eller anden AT2020 og så bare smide headset lyd i. Det er fuldstændig overkill at købe en Shure, hvis man ikke er... Altså, det værste er, at mange af dem, der køber en Shure... Altså, jeg er ikke engang i stand til at indstille en Shure ordentligt. Det er kun fordi, jeg fik hjælp af min kammerat Dennis. Ellers er det fucking pointless at købe sådan en mikrofon, hvis man ikke ved, hvordan man bruger den. Synes, at bruge over 1000 kroner på en mikrofon, det er næsten fuldstændig unødvendigt. For 99% af dem, der køber mikrofoner. De har bare fjernet nogle irrelevante knapper. Nej, de har også skubbet knapperne sammen jo. Altså, det er helt skuft. Jamen, ikke fint, som den er. Hvad med, altså, jeg vil stadig putte den, altså, jeg vil sige, en Blue Yeti er nok jordens mærkeligste mikrofon, i med den er så stor. Og har samme lyd som en, der er 50% mindre. Blue Yeti kan bruges af en helt normal person, der ikke skal indstilles. Ja, præcis. Sådan en AT2020 USB, den er fucking 100. Hvis man gerne vil opgradere til game, så køb et XR-interface, og så køb en XLR-version af den. Det ser også fint nok ud, det her.
Jeg skal ikke have de der små keyboards der. De er så mærkelige at skrive, og de er mærkelige at bruge, de er mærkelige at skrive på. De er ikke komfortable at skrive på. De er jo fuldstændig anderledes i forhold til normal tastatur. Jeg skal ikke have en HyperX-mikrofon. Undskyld at sige det, men jeg skal ikke have en mikrofon, der er lavet gaming-mærke. Det holder ikke. Jeg skal ikke have nogen gaming-mikrofon. Jeg skal have en mikrofon.